herre, giv mig en 25, hjælp mig ind gennem toilettet stå. Og jeg har sagt til dem, at jeg er trængende, men det tæller ikke, vi gør kun pengene. Gode herre, normalt går ikke rundt og tigger, men prøv at høre en gang, hvordan landet det ligger. Jeg tror, de vil give mig ret i, at jeg ikke har det nemt. Har jeg rent udsagt har det, eller helvede slemt? Her kom gående hen og strøget, da jeg pludselig kunne mærke det. Min mave den boblede, og mit underliv det værkede. Mine kinder blev røde, og jeg følte mig forlegen. Som jeg stod der og blev trængende midt på vejen. Jeg løb hen ad gaden til det nærmeste toilet, og jeg hamrede på døren. Så stak en dame hovedet ud og sagde, hvad vil du her for søren? Jeg sagde, lille dame, jeg er en hårdt trængt mand. Jeg trænger noget så grusomt til at lade mit vand. Hun rakte hånden frem og sagde, du kommer ikke ind her før, at du har betalt mig prisen, og det er 25 øre. God herre, giv mig en 25 øre. Hjælp mig ind gennem toilettets dør. Jeg har sagt til dem, at jeg er trængende, men det tæller ikke, det gør kun pengene. Jeg har prøvet mindst 20 forskellige toiletter, og de koster alle penge. Min mave svulmer op, jeg revner ind længe. Nej, god herre, bliv ikke vred, vi må da ikke bare frise. For fanden, mand, kan det ikke forstå, at jeg skal tisse? Min herre, jeg ser, at de har en velspækket pung. Er de slet ikke bange for, at den skal blive for tung? Føler de ikke trang til at lette den, bare for 25 øre? Så gør det med det samme, skynd dem, før jeg dør. Min herre, de er hård, har de slet intet hjerte? En lille bitte mønt kunne fri mig for denne smerte. Og jeg ved, jeg er dem ukendt, men betyder det virkelig noget? For fanden, man, se nu, mine bukser bliver våde.